Så vi har Sydafrika. Sydafrika ligger i den sydlige del af Afrika, sjovt nok. De har demokrati, og hovedstaden i Sydafrika er Pretoria, mens Cape Town er sæde for parlamentet. I Sydafrika snakker de blandt andet engelsk og afrikansk og en hel masse andet. Og Sydafrika er 1,2 millioner kvadratkilometer i omfang, area, et eller andet. Ja. Og det er sådan cirka 28 gange større end Danmark. Sydafrika har knap 53 millioner indbyggere, og befolkningstætheden er 42,4 mennesker per kvadratkilometer. Størstedelen af befolkningen i Sydafrika er afrikansk oprindelse, over 76%. Den forventede levealder i Sydafrika er 71 år for en hvid sydafrikaner, og 48 år for en sort sydafrikaner. Sydafrika har et subtropisk klima med 4 sæsoner, som vi kender det fra Danmark, men landet er så stort, så klimaet varierer meget fra sted til sted. Og de lever blandt andet af deres store råstofproduktion, som består af guld, diamanter, platin og andre metaller. Okay, pisselort. Mineraler. Jeg har så lidt om faserne, som vi kan se på det billede hernede. Vi har valgt at sige, eller ved at kigge på billedet, tror vi, at det går fra fase 3 til fase 4, hvor at fase 3 selvfølgelig er vi midt inde i 1960. Og fase 4 ligger så i år 1990, hvor vi mener, at der skifter vi over til den næste fase. Kom et bud på årsagerne til, at dødeligheden og faciliteten ligger på det niveau, de gør. Jamen, i starten der ligger dødeligheden og faciliteten altså rimelig høj, fordi det er de ligesom nødt til. De har en høj dødelighed, på grund af at de har masser af sygdom og sådan noget dernede. Derfor er de nødt til at føde mange børn for at holde befolkningen over. Vi får så blandt andet præventation, som hjælper mod kønssygdomme, og så andre sygdomme forsvinder, de får bedre levevilkår. Derfor falder vores dødelighed, og fødselsraten falder samtidig med, fordi det ikke er nødvendigt at føde så mange børn mere. I 1960 var befolkningsvæksten væsentligt større, men de fandt hurtigt ud af, at det var slet ikke nødvendigt, at den var så stor, fordi at det faldt ligesom med dødeligheden, og så derfor er den faldet gennem tiden. Som vi kan se herovre ved pyramiden fra 1985, er der rigtig mange flere børn, end der er voksne, skråstreg unge. Og det er fordi dødeligheden blandt børn er sindssygt høj. Derfor bliver der ikke lige så mange voksne, som der var børn. Hvis man kigger på 2014, den der er hernede, kan man se, at der er en del mindre børn, end der er af unge. Altså der er flere unge, fordi dødeligheden er faldet. Så det er slet ikke nødvendigt at føde så mange børn mere. Også fordi det er slet ikke nødvendigt at bruge 100 millioner børn, bare for at kunne få føde til sig selv. I 1985 var de i deres anden fase ifølge pyramiderne på hjemmesiden, som vi skulle kigge på. Og i 2014 var de så i fase 3 ifølge den hjemmeside. Befolkningstætheden er så som sagt ikke noget problem overhovedet, men de har så godt nok nogle problemer med sygdomme, som f.eks. AIDS. Især i 1985, fordi dengang havde de ikke prævention, men i dag har vi jo en helvedes masse beskyttelse osv. Lige hvad angår befolkningspolitik, så tror jeg slet ikke, de har nogen. Ligesom for eksempel i Kina, hvor du må maks have 1 barn, ellers så koster det kassen. Men i Sydafrika, der har de jo som sagt ikke noget problem med deres befolkningstæthed, så de kan få lige så mange børn, som de har lyst til.